den henne? Hvor er den henne? Hvor er den henne? Hvad? Hvor fanden er der ikke begyndt at løfte den op eller noget endnu? Nej, jeg kører sgu lige om lidt. Så må I fandme bare komme. Jeg skal op og køre, mens vejret er godt. Der er ikke lige begyndt at regne eller et eller andet. Ja, det begynder at regne lige meget hvad? Ja, så er det bedre at komme op i HK og køre, ind med det hele mål, eller hele våd. Ja. Kom nu for helvede, mand. Hvad? Jeg starter sjovt. Nej, jeg starter godt dårligt. Ja, det er fordi jeg skal ud og køre. Ja. Jeg har ikke tid til at stå der 4 år efter, fordi så får man ikke ud at køre. Nej. Det Du står ud, mens det ikke regner. Ja. Fordi om det så regner, der garanteret. Så går en halv time, så regner. Ja. Så får man ingen kørsel, så gider vi ikke alligevel. Ej, vi plejer at køre ikke med det. Nej. Det gjorde vi sgu da sidste gang. Ja, hold da kæft. Det kan sgu ikke være en 50'er der i. Hvad? Det kan sgu ikke være sådan en 50'er i den der. Den er ikke. Ja. Det er sådan fandme. Er det? Ja. Jeg troede ikke bare, at du var 2,5. Hvad sker for det? Jeg tænkte godt nok 3. Skal jeg følge den her først? Bare hold der. Hold. Hvad skal du have i? Er ikke først med... Hvad? Ja. Ej, for helvede. Det kører det der. Hvad? Det kører. Det gør det ikke. Nej, det gør jeg nemlig ikke, nej. Folk, der er hul i dig. Der er hul i. Hvor er der hul i den henne? Hvad? Hvor er der hul i den? Ja, der er lavet hul i den. Det var lidt der hjem til mig, jeg skulle have lidt hjem der også. Ja. Så har du fik taberne, ja. Ja, jeg glemte at tænde for benzin, så det gik ud for mig herovre. Jeg fucked op. Der kom en motorcykelpanser. Nej. Det er rigtigt, han kørte forbi mig på krydset, han kiggede lige på målet, han kørte lige ud. Det tror jeg sgu ikke engang. Hvad så var? Jeg ved det ikke. Han kommer her. Der kommer et panser der. Jeg skal lade dem op på Skyvberg. Ja, men der kommer motorcykel, han kører over i krydset. Han kører over i krydset, mand. Jeg begyndte bare at køre, så kan jeg bare se, du kørte ikke. Du kører bare stille og roligt. Jeg tænkte, fuck, der er ikke nogen af jer, der har set noget, mand. Jeg tænker sgu med benzindunken og alt muligt, mand. Hvad? Der kommer en panser, mand. Motor, MC. Jo, han kører der meget. Nå, så har han lige købt motorvej. Ja, mand. Ja, så har han lidt. Ja. Politi, kontrol. Det er den, der skal... Vi vil bare gerne over køre. Bare hygge os. Men som I kan se, har vi fået fucking ny maskine igen i flokken. Så en alder. Så ikke. You up and boom, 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 tell me I'm the only one that
shaboom, and hoping to meet again. Oh, life, ding dong, a lang, a lang, a lang. You up in boom boom boom, shaboom boom. Tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again, shaboom, and hoping to meet again. Oh, life could be a dream, shaboom. And I ding dong, plans you come true, shaboom. And I ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Now every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to, baby, we'd be so fine. Oh, life ain't a ding dong. If I could take you up in boom boom boom, shaboom boom. Tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. Oh, life could be a dream. Ain't a ding dong. Plans you come true. Ain't a ding dong. My whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again, shaboom, and hoping to meet again. Oh, life could be a dream. Ain't a ding dong. Plans you come true. Ain't a ding dong. My whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Skal vi lige rapportere dagen, eller hvad? Jamen, skal vi lige se, Vi er ude at køre igen. hvad er lige, vi har gang i? Ja, prøv at se her. Vi er stjernegæsten med derude. Nej. Jo, for helvede. Hvem er det? Det er René Bøger Christensen, a.k.a. Abbe himself. Abbe! Woo! Hvad så? Abbe! Goddag. Goddag! Der er vi lige kigge forbi her. Hvem er med? Fatcore. Vi har Fatcore med i dag. Vi har Fatcore. XL-kår. Han er den eneste, der har købt så stor en maskine, men det er kraften, fordi der er ikke andet, der kan trække ham. Hold kæft, man. Nu skal du vise dem, ikke også, Abbe? Ja, hvad sagde med vise dem? Hvad for nogle maskiner, drengerne? De leger jo på, mand. Hvad er de for? Nej, hvad fanden er jeg laver, mand? Men det er sgu ikke, Abbe. Der er ingen frigiver derovre. Ingen frigiver.
Hvad bliver der? Hvad bliver der? Hvor fanden med dig, der fører vej? Du skal bare køre, sgu da. Du drejer bare, hvor du drejer. Jamen, det er også derfor, vi ikke mødes. Hold nu kæft, man. Det er nok, som ligger bag mig. Jeg tænker, som ligger bag rejse, så kan jeg få nogle gode klipper nu. Nej, du er sgu for langt. Nej, jeg kører sgu bare stille over. Søndagstur. Mine fingre, de var helt smadret, mand. Det er rigtig siden, jeg har haft kobling. Fuck, mand. Nu har vi også lagt kørt mig. Jeg kører slet ikke sådan her, dengang jeg lige kom op og begyndte at køre. Nej, men han har sgu ikke kørt noget tid. Det er fandme lang tid, jeg har kørt, mand. Ja. Og så den der, så er det også i orden. Smålkår, mand! Smålkår! Hardcore small. Kan vi lige få os en small talk, smålkår? Hvad siger du til? Skal vi lige have en bitte pet-talk? Hvad siger du til? Ja, det er så nemme hyggeligt. Det er fandme hyggeligt, det her. Det her kan jeg godt sige dig. Så hygger drikker. Kæft, de hygger sig fandme bare, du. Det er det. Og det er det. Og det er det. Det er jo ham. Det er sgu da ham! Hvad fanden? Okay. Nej. Det kan jeg nok ikke starte, for jeg er ikke dækkår. Flyt dig for helvede! Ja, sætmen! Run, hvad fanden? Kan du komme tilbage? Tennisko, fuck, det går ondt, det gør. Det gør han som nogen andre. Jeg kan slet ikke få benet deroppe, mand. To om at starte en maskine. Det er fedt. Jeg skal stå på den. Giv noget gas, Chris. Fuck den. Kom og gør. Det er ikke sikkert, at det bliver bedre af det. Mig, det gør. Det var det andre. Ja, så er de nok rigtig ude at hygge sig, hva'? Ja.
Hvad sker med dig, Chris, siger du? Jamen for helvede, mand. Tommy, han kunne ikke tage mig på den 2,5 mindre end 2 på den anden side, og så skulle han lige sidste svinge, mand. Tag vandpølen lige ved siden af mig, mand. Fuck, der var tæt på at styre, det kunne slet ikke se noget. Jeg lå på en bølge, der kom, Tommy. Jeg var ved siden af åben. Det var helt, jeg tænkte bare, nej, mand. Så bremste jeg bare og tænkte, fuck, mand. Men vinderen! Kom først derhen, mand. Kør på en Kina, mand. 140. Ja, Tommy, han er bare helt dead. Ja. Jeg skal undgå. Lige pause. Pause? Du har ikke engang ud at køre endnu, mand. Nej, på den her. Hold nu kæft, mand. Så er det slet ikke en tæske nok. Jeg snakker du mand. Jeg undrer mig sådan. Hvorfor er altid oppe? Det er typisk. Han kigger på mig. Han ser mig tage en fucking smøg, men han venter til at tage en smøg og lukke pakken, smide den der ned eller lagt en lomme. Kan jeg få en smøg? And home we go. Yes. Do you really gonna? Hello. Hello. Gå med. Ja? Gå med. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. Det er det. Det er ligesom et ud i frem. Ja, lige præcis. Tommy, det er fucking ked af. Der er ham, der kamera, vel? Nej, jeg flyttede det. Der kom lidt på, men det går ikke. Det var fuck. Ja, så noget for. Jeg synes ikke engang kørt igennem den der. Den kan næsten ikke køre nu, den pluder ikke. Kan du lige have billeder, hvor du har hjelmen med, hvor du står i solen, eller hvad helt mod os til? Now there goes a sight from my soul. Han tror, han er så hård med hans crossudstyr. Men ved du hvad? Han kan pille af. Ja. Jeg kan ikke glemme det, kan. Tror nok, at han ikke kan tage sine crossstøvler på og sådan noget. Det er rigtig Fin på den. professionelle kører. Så er der også andre, der kører i kyllingestylter. Men god dag. God dag. God dag. Rigtig fucking god dag. Ja. Vi blev alle sammen godt med. Og Christian blev godt våd. Ja. De er helt rigtige steder. Og begynder at flyve noget mere, og det bliver bedre og bedre. Det går frem, ja. Det gør jeg. Så se med igen næste uge. Hold up.